velkommen til God eftermiddag Danmark. I dag skal vi se lidt på Vadehavet, for det er et meget spændende hav. Og over til dig, Louise Wolf. Tak, Buk. Ja, lige nu der sidder jeg ved Vadehavet, men jeg sidder ved en sø i Søndermarken. Og som I måske kan se, så er der ikke så mange fugle her lige nu. Men det er der på Vadehavet. Det kommer jeg til at høre mere om senere. Og der er rigtig meget vand her, og der er dybt her. Det er der ikke på Vadehavet. Der er dybt. Men i 6 timer hver dag, så forsvinder vandet altså. Og så kan man gå derude uden at blive våd. Og det kommer jeg til at høre meget mere om fra Stephanie Surik. Okay. Er du med os, Stephanie? Lars! Lars! Det skider! Lars! Se den! Var du det? Var du det? Ja, du er igennem. Og ja, det er fuldkommen rigtigt. Der er hundredvis af fugle ved Vadehavet. Og når de samler sig i en stor flok, kaldes det sorttung. Og mere info om det nu. Vadehavet er en del af Nordsøen. Området strækker sig fra Ho Bugt ved Esbjerg og ned til den hollandske by Den Heller. Og ja, den hedder faktisk Den Heller. Og har nogle meget særlige tidevandsforhold. I hele Vadehavet kan man i 6 timer hver dag se og gå på havbunden uden at blive våd, fordi der er tidevand. I Weichsel-istiden, der varede fra for 60.000 år til for 12.000 år siden, lå isen tungt over Danmark, med undtagelse af det sydvestlige Jylland. Da isen efterhånden smeltede over resten af Danmark, løb store floder af smeltet is mod Vest- og Sønderjylland. Vadehavet er faktisk også en nationalpark. Og det blev udpeget til nationalpark den 17. oktober 2008 og indviet den 16. oktober 2010 af prins Joachim og blev vedtaget den 21. december 2012. Tak, Stephanie Surik. Det var en god lille en der. Men det her, det var alt for God eftermiddag Danmark for i dag. Vi ses næste gang. Fuck, det lød kedeligt. Ruller. Tak, Buk. Ja, lige nu der sidder jeg ved en sø i Vadehavet. Undskyld. Og når de samler sig i en stor flok, kaldes det solformørkelse. Nej, Det skider, det er mål. Lars, får du det? ved Vadehavet. Ved. Og hvis I kan se det, så er der ikke nogen fugle på den her sø. Men det er der. Jeg var ved at sige solsort. Okay. 3. Nej, klarer du væk med din fod? Hvad? Okay, 1. Nu. Nej. Har du strøm? Nej. Ja. Tag lige ved blikket, det sælger mig. Og det skal vi høre meget mere om nu. Nej, det er ikke det, jeg skal sige. I en stor flok kaldes det solsort. Fuck, det lød kedeligt. Nej.